Thomas, 3-0 over et Skivehold, der kom ud og kæmpede for sagen. Er du tilfreds? Ja, altså, vi er videre til næste runde. Det var det altoverskyggende mål. Vi ved, de her pokalkampe, de har deres eget liv. Vi leverer en professionel indsats, et professionelt stykke arbejde, hele vejen igennem. Vi vinder, og vi er videre. Det er sådan tilfredsstillelse at sige, tjek, godt, videre, næste kamp. Vi har en vigtig kamp på søndag i Sønderjyske. Hvad med det spilmæssige? Hvad tager du med fra den kamp her? Jamen, jeg vil sige, jeg synes faktisk, at vi i perioder ligger et fornuftigt tryk, specielt i første halvleg momenter, der kommer vi til rigtig mange indlæg, vi kommer til rigtig mange situationer, vi er derinde, og det er lige det sidste, der mangler. Og jeg er også tilfreds med, at vi kommer ud og lægger hurtigt tryk på dem i anden halvleg og kommer foran 1-0. Derefter vil vi gerne kontrollere kampen endnu bedre hele vejen hjem, men der er en grund til, at vi kalder pokalkampe. Der er en grund til, at også træner, vi hele tiden snakker om, at de har deres eget liv. Det er fordi, der sker sådan nogle små ting hele tiden, og vi leverer varen, vi er videre næste kamp.